Vi er nået til progression 5 i mønsterbold. På den boldende kaste, som vi har gjort hele tiden, den gule, der siger man den, man kaster til. Den grønne siger man den, man har fået fra, når man kaster videre. Og på den blå siger man sit eget navn. Ann-Karina. Annette. Anne. Signe. Ann-Karina. Annette. Michael. Thea. Annette. Signe. Michael. Jo, det var ikke sit eget navn på den blå. Thea. Ann-Karina. Michael. Thea. Signe. Anne. Annette. Annette. Anne. Thea. Den har kørt dig modsat nu, gerne. Michael. Den plejer jeg at kaste dig. Jeg synes, det er mega, så sådan her. Så I bare kaste den. Vi prøver igen.